Bagved mig, der har vi New Hollands nye store traktor. Den hedder T7-300 Auto Command. Denne her serie, den har været vores mest solgte model i rigtig mange år. Den er nu blevet opgraderet, og det man har lagt vægt på, det er øget komfort, og så er det en større effektivitet i traktoren. Jeg vil gerne fremhæve 5 ting, som jeg mener har stor betydning for både komfort og præstation. Og det er for det første, at vi har en ny frontaksel affjedring. Vi har powerpack-motoren. Vi har nogle større hjuldiameter, så vi bedre kan overføre hestekræfter til marken. Så har vi nogle funktioner bagpå, som er unikke for komforten på traktoren. Og til sidst, ikke mindst, der har vi en ny kabine, som både giver bedre plads og en øget komfort til de lange arbejdsdage. Vores motor, det er en NEF 6,7 liter, og den har en maksimal effekt på 300 hestekræfter. Det fremkommer blandt andet ved, at vi har en ny variabel turbolader på den, der giver et konstant moment helt ned til 1300 motoromdrejninger. Yderligere er den forsynet med en større kølepakke til at bortlede den varmeudvikling, der sker ved motoren, når den skal udvikle 300 hestekræfter. Vi går nu ind i den nye kabine på en T7-300, og som man kan se, så er der fantastisk god adgangsplads. Vi har trin, der er nemt at komme ind og ud af. Et af de nye ting, vi har fået her, det er et nyt armlæn, det er et nyt 12-tommer skærm, så at informationerne er let tilgængelige. Så har vi mulighed for at justere armlænet, både frem og tilbage og i højden, så den kan tilpasses alle chauffører. Så har du brug for en traktor med mange forskellige udstyrsmuligheder og en alsidig traktor, der anvendes både til maskinstationer og til storlandbrug. Og den er perfekt både til markopgaver, hvor man har brug for smidigheden, og til vejtransport, hvor du har brug for kræfterne. Så har vi en T7-300 New Holland traktor lige til dig. Med Uptime Pack Plus, der er standard på den nye generation af T7'ere, får du 3 års udvidet reklamationsret, 5 års telematik og flere andre fordele, der sikrer dig optimal driftssikkerhed, minimale omkostninger og højere produktivitet. Alt samlet i én pakke.